Okay guys, så det her det er en lille pind, og det er højt op. Nej, det er sgu ikke en lille pind. Der er mere unge. Ja, det er svært at se ved lyset, ikke? Men er det der højt oppe på den der lange, der stikker ud der? Ej, det er sgu mindre end jeg tror. Fordi at jeg har noget, som du kan er ret højt oppe. Men er I klar? Der er mere unge. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synger den her. Det er lidt mærkeligt, men så. Nu kan nå op til det der blad der. Der er mere unge. Det er svært med kun en hånd, men altså, jeg kan. Er den ikke ej? Den skal da højere end alle. Det er den. Og den har ondt, fordi den er lige blevet revet af. Fra, jeg ved ikke, hvor det er hen. Jeg kan lige tjekke. Der blev den revet af. Det er svært at holde kameraet stille. Der er blevet den revet af. Vi ses!